God aften og halløj. Nej, hvor er jeg glad for at se jer. Det skal I bare vide. Nej, tja, tja, tja. Ja, awesome. Er det dig eller mig, der skal folde den ud? Nej, nu stopper vi, Daisy. Nu stopper. God aften og halløjsa. Endnu et år er gået på bedste biskop. Det har budt på store og tunge udfordringer. Det ved vi, for vi er selv gift med en af dem. Prinsgemalen, eller hvad han nu kalder sig, det må han selv ligge og rode med. Men DSB vil gerne snart vide, hvilken titel de skal skrive i hans mimrekort. Må vi foreslå Tudeprins? Men Henri har bestemt ikke været den eneste udlænding, der har overskredet alle grænser i året, der er gået. Det er vigtigt, at vi i Danmark modtager disse flygtninge med en flaske terpentin og to tuber indigo blot. Det hænger da slet ikke sammen, det her. Ja, ja, vi prøver igen. I året, der er gået, har vi desværre været vidne til en række naturkatastrofer. Oversvømmelser, jordskælv, og herhjemme har vi fået en ny regering. Men vi må ikke lade os kyse. Det er netop, når alt ser sortest ud, at vi må klynge os til håbet om, at vinduespusseren kommer på torsdag. Det giver da slet ingen mening, det her. Husk sommerdæk på krone 1. Og pottemuld fra planteskolen. Jeg tror lige, vi lægger den til side her. Ja, ja. Vi lader os ikke slå ud, altså. Atter en gang går vores tanker til de af vores landsmænd, der må tilbringe al deres tid i fjerne lande langt herfra. Uden på nogen måde at gide orientere os andre om, hvor de er henne, eller hvornår de kommer hjem. Så ubetænksom, men det er åbenbart ikke fæset ind under jægerhatten endnu. Lad os se det fra den lyse side. Det bliver jo til en del toldfrit i årets løb. Så til alle i dansk tjeneste derude i verden, vil vi bare sige, vi er gået i seng, din kronhjort står i ovnen. Det er da helt hysterisk. Der er der gået helt kukkemuk i det. Nå, skidt pyt, vi klør på. Vi skal kort sagt ikke bekymre os. Heller ikke for vores børn. Vi må give dem plads. Måske ikke lige vores plads. Bare ærgerlig, Freddy Boy.
Derfor har kronprinsen for nylig aflagt officielt besøg i Saudi-Arabien, hvor han blev modtaget med stor begejstring og med 0,5 kilo hakket karl og flæsk. Yes. Det bruger de da ellers ikke dernede. Nå, der taler om en indkøbsseddel. Vi ser, der mangler smøger, og det skriver vi lige. Ja. Som vores tobakshandler plejer at sige, det er altid det bedste, der ryger først. Nå, det var Grønland, vi kom fra. Ja. I år husker vi specielt den utrolige varme, vi blev mødt med. Fy, ja, det må være alle de klimaforandringer. Den eneste is, vi så deroppe, det var en kæmpe Eskimo. Nej, nu stopper vi, Daisy. Nu stopper vi. Sneen er ved at forsvinde. Så der kan man ikke bare glide gennem tilværelsen og gå og prinse sig som visse andre. Gamle mukkepind, wherever you are. Men der er der bestemt også tale om et år, hvor vi har meget at være taknemmelige for. Prinsen er gået på pension. Han har valgt at drosle ned. Selvom det kan være svært at forestille sig, at den mand kan sætte tempoet yderligere ned. Uden ligefrem at begynde at gå baglæns. Vi andre bliver jo heller ikke yngre. Skavankerne er der begyndt at melde sig, men jo sværere man får ved at gå, jo mere oplagt er det at blive siddende. Det kunne fandme være fascinerende at sætte en ny rekord og ligefrem komme op og ånde hende den lille sure englænder i nakken. Nå, så har vi futtet rundt med kongeskibet og søens folk og de varmeste hilsner og alt det der. Til slut vil vi sige et hjerteligt O. Nå, er det et af Henri's digte, der er snedet sig ind? O blomsterengens farver Marguerite. Der sidder du nok og klumrer i det. Nå, så ved vi da, hvem der har været inde og blande kortene og Henri. Foran os ligger et nyt år. Pej, pej, siger vi bare. Så skål og skide være med det. Gud bevarer Danmark.
velkommen til Single Sommermad. Madprogrammet, der hylder livsglæden og alle fordelene ved single-livet. Og der er mange fordele. For eksempel, når man skal forkæle sig selv som single, så er det jo helt vildt billigt. Og forkæle os selv, det skal vi singler, fordi som vi siger, hvis ikke vi forkæler os selv, hvem fanden gør så? Der er jo ligesom ikke andre. Hej, det må I virkelig undskylde. Jeg har været inde i en forholdsvis følsom periode, som har været 8,5 år. Hvis I lige stusser over, at jeg forresten lige står for mig et glas vin her, så kan I berolige jer med, at det er helt normalt, at kokken nyder et par glas under madlavningen. Der er så snydt lidt i forvejen. Nå, men hvad er der så på aftens menu? Jo, det har jo lige været Sankt Hans. Og når man sådan ligesom har sagt Sankt Hans i Danmark, så siger man jo også automatisk grillmad. Men som single er der jo ikke nogen grund til at tænde op i den her mobbedreng, så jeg har min engangsgrill. Hurtigt brændt af og nem at kassere. Det kender man jo ligesom godt. Og hvad skal vi så have på vores engangsgrill? Jo, hvis man skal imponere en speciel gæst, så kan man jo købe et stykke luksusmørbrad fra slagteren til 600 kroner kiloet. Jeg skal ikke have nogen gæster, så jeg skal have Faktas medister til 9,95. Det foregår på den måde, jeg gerne lige lægger dem her på min engangsgrill, så de rigtig ligger i ske. Så kan man jo stå og mindes, hvordan det var. Så var der ikke mere kokkens glas, så hælder vi lige lidt op igen. Hov, hvis der er andre singler derude, så kender I måske lige det der med at åbne en hel flaske. Det skulle lige lidt i overkanten, ikke? Men en halv flaske, det er også lidt for kedeligt. Så hvad gør man så? Jo, så har vi simpelthen vores 10 liters... Vores 10 liters babbelebobs. Vores 10 liters babbelebob. Nej. Det foregår på den måde, man bare lige tager sit glas her. Og så hælder man bare lige det op fra babbelebobsen, man skal bruge. Og så resten, det kan simpelthen holde sig om til flere timer. Hvad skal vi have til vores medister? Jo, jeg kan godt lide salsa. Og til sådan en salsa, der skal vi bruge nogle hakkede løg. Men jeg gider ikke at stå her og hakke løg og tude hele aften, så jeg er snydt lidt i forvejen og tudet hele eftermiddagen. Så vi går direkte videre til vores enlige tomat. Det foregår på den måde, den lige skal blendes til vores salsa, så vi tager lige vores stavblempe. Stavbænde! Der røg den glade smiley, hva'? Vi har stavbente, som vi lige blender vores... Nu dur hun så ikke. Hvad fanden, altså? Nå, der er jo ikke nogen batterier i. Nå, nej, de sidder over i min dill. Hakker. Batterierne
Kvinderne sidder i dillhakkeren, helt sikkert. I stedet for Bente, så bruger vi bare Margrethe. Sådan der. Åh, for helvede. Så er medisteren så også futtet af. Sådan er det, lille indgangsgrill. Ligegyldigt hvor tændt du er, pøsten må du sgu tænke dig til. Velkommen i vinkælderen. Jeg skulle tro, det stadigvæk var Sankt Hans, for jeg er lige så ensom og tør i kusten som heksen på bålet. Jeg tror faktisk lige, jeg har fået en idé til, hvordan man kan skaffe sig en date nu her til sommer. Øjeblik. Ja, goddag, er det over ved sammen med ridderne? Ja, hej, det er mig med madprogrammet over i teltet. Jeg skal lige høre dig en ting. Er du single? Er du det? Det er skide godt, så har jeg brændt min hånd. Kan du komme og hente mig? Tak, hej. Sådan der. Så tror jeg vist ikke, at jeg behøver at tage hjem til dillhakkeren i ja, hej så, men er rigtig, jeg har brændt min hånd. Jeg er Basman, en moderat muslim, vender hovedet pænt mod Mekka. Sådan omtrent da. Siger ellers tak til flæskesteg og vin, men jeg har job. Og jeg elsker Danmark har talent, ja. At blande min kultur med jeres her i Vesten, det er næsten gået fint, man. Også kun næsten. For der er en tradition, der kan få Basman her i knæ. Nej, det er ikke bønderne, nej. Det er konerne. For jeg er gift med træ. Jeg har både konen, kællingen og madammen. Det er noget af en mundfuld, kan I tro. Jeg er fuld af stress, og budgettet bryder sammen, når de alle tre råber, nu skal vi have nye sko. Flere koner var måske en fin idé i Eritrea for 1000 år tilbage i et telt. Men Waller, det er tosset på en lørdag i IKEA. Jeg kører trailer væk med det, de har bestilt. Og hvem skal skrue al IKEA-lortet sammen? For både konen, kællingen og madammen. Ja, ja. Jeg ved godt, hvad I tænker, danske mænd. Flere koner, frit valg på alle hylder. Eh? Ja, men det er så kun de første år. Så vinder den, når man opdager, hvor meget de hylder fylder. Koranen siger, at jeg er patriarken. Det gælder åbenbart ikke på 4. sal i Mjølnerparken. Slå brættet ned. Tør fødderne af i måtten, dit fæ. Nå, det kender du hjemmefra. Så prøv at gang med træ. Så kværner konen, kællingen og madammen. Det er bare ævl og kævl og skrig og skrål og larm i munden på hinanden alle sammen. Det er fuldstændig som at bo på en kyllingefarm. Og når vi skal på bakken, og Basman her er chauffør. Jeg siger jer, I tror, det er liv. For alle vil bestemme, hvad vej jeg skal køre.
Og når svigermor er med, så er vi 7. Selv i en minibus, der må vi skrue os sammen med både konen, kællingen og madammen. At bo med konen, kællingen og madammen. Allah Akbar, hvad tænker du der på? Alle ved jo, at kvinder, de rotter sig sgu sammen. Ja, det må da selv imamen kunne forstå. Og når jeg en dag går bort og skal direkte op til paradis, og det skal jeg, for det fortjener jeg. Hvis de vil give mig jomfruer, måske endda i massevis, siger jeg flere koner, ikke mig. De får nemlig brede røve alle sammen, ligesom konen, kællingen og madame. Paul, hej. Paul, hej. Ha?
Hej. Så er jeg her igen. Og Poul, i dag har jeg taget Sune med. Han er i praktik fra kommunen. Hej, Poul. Skal du komme i dag? Ja, det er jo torsdag, Poul. Det vil sige, at du kom i slet ikke. Kan du slet ikke huske, jeg var her, Poul? Var du her hos mig? Ja, jeg er her hver torsdag. Men sidst du var, var det der fredag, var det? Nej, jeg er her hver torsdag, Poul. Jeg kan slet ikke få det til at hænge sammen. Ved du hvad, Poul, det gør slet ikke noget. Nu skal du bare sidde og slappe af, og så går vi ud og laver en dejlig kop kaffe til dig. Ja, mange tak. Jeg synes, det er fantastisk, det I gør for de gamle. Det er jo heller ikke nemt, når det bliver sådan. Bliver hvordan? Jamen, det ikke kan huske. Poul? Han husker skam udmærket. Nej, vi forvirrer bare beboerne, så kan vi nøjes med at gøre rent hver anden uge. Smart! Hejsa! Hej. Hejsa. Hej. Kan jeg få en dansk vand? Ja, du kan. Super, super. Nej, en fed hjelm. Ja, ikke? Ej, jeg bliver nødt til lige at spørge. Ja, du spørger bare. Springer du faldskærm? Det er godt gættet, ja. Er det rigtigt? Super godt gættet. Jeg er faktisk faldskærmsinstruktør. Okay. Ja, jeg har rigtig meget. Jeg har rigtig meget set til for tiden. Det har jeg altså. Ja, alle de vil springe. Jeg tror, det er på grund af vejret, skal jeg sige dig. Mm. Vil du være alene i eftermiddag, ikke? Vil du, hvad jeg har? Nej. 7 tandemspring. Har du 7? Ja, ja. Jamen, er det meget? Jo, men ikke for mig, altså. Undskyld. Toilettet. Hvor er det hen? Nå, det er derovre. Tak. Hej, søs. Ja, jeg skal på café med mor og far. Ja, jeg står lige og venter på dem nede ved den der hyggelige en på Østergade. Er det et sted for hvad? For gigoloer? Ja, jeg ved sgu da godt, hvad en gigolo er for en, men der er ikke her. Nej, jeg ved da ikke engang ane, hvordan sådan en så ud. En dansk vand med 2 citronskiver og solbriller i panden, seriøst. Undskyld, kan jeg få 2 citronskiver i den her? Tak skal du have. Hej. Hej. Hej så. Hold da kæft, søs, jeg tror, du har ret. Der står sådan en klam fyr oppe i baren, han har lige sendt mig sådan en blik. Ja, nej, om jeg fatter, nogen gider betale penge for den slags. Ja, nej, nu kommer mor. Hej. Hej, skat. Hej, mor. Skat, hej. Far, han skulle lige nogle ærner, så kommer han. Så griner du af. Jeg fortæller det lige om lidt. Jeg skal lige på toilettet. Okay. Nå, så bestiller jeg. Ja. Kaffe? Ja, tak. En latte macchiato. Hvis de ikke har det, så bare en americano. Jeg skal have en kaffe, og så skal jeg have en lakkenak. En latte macchiato. Ja, netop. Ja. Ja, sådan en. Ja, tak. Nå, du er måske italiener. Nej, det er jeg ikke. Det er jeg på motorcykel. Nej. Det er, fordi jeg springer faldskærm. Gud, gør du det? Det gør jeg. Jeg har altid drømt om at få lov at prøve. Siger du det? Ja. Ved du, jeg er faktisk faldskærmsinstruktør. Nej, det er da løgn. Det er det. Jeg har mit eget firma. Vi springer ud ved Holbæk Fælled. Du får lige mit kort, ikke? Tak. Sådan. Ej, den 7. himmel, hva? Ja. Ja, hvem vil ikke gerne deroppe? Ja, ja. Jamen, du skal vide, som begynder, så starter man med tandem. Nå, skal man cykle derud? Altså, nej. Altså tandem spring. Altså, der hvor jeg bagerst og styrer. Nå, gud, og du, ja. Får, du skal bare nyde turen. Ja, okay. Ja, tak for det. Ej, den skal jeg nok lige bære ned. Nej, hvor er du da galant. Åh, det er da det mindste, ikke? Jeg hedder Cliff. Nå, ja, jeg hedder Karina. Hej, Karina. Hej. Så er der kaffe, Karina. Skal du have. Det er meget sjovt, for jeg har faktisk lige fået et afbud her i dag kl. 2, så jeg kan give dig, jeg giver dig et godt tilbud, hvis det var noget. Nej, altså. Du skal passe på, for jeg kan godt blive fristet. Kan du det? Ja. Ej, for helvede, mor. Ved du godt, hvad han er for en? Ja, ham der, det er Cliff. Han har sit eget firma. Den syvende himmel? Ja. Han er godt nok ikke ked af det, hva'? Nej, jeg kunne faktisk godt tænke mig en tur. Ej, mor! Jo, du sådan springe rammerne, ikke? Kaster mig ud i det! Nej, altså, hvad med far? Far? Ja. Jamen, han er da ligeglad, han har sit fluefiskeri, ikke? Jo, men det her, det er da ligesom noget andet, altså. Jeg aner da ikke engang, hvordan sådan noget det foregår. Det foregår på Holbæk Fælled. Er det udendørs? Ja.
Jamen, altså, hvad er der galt med dig? Altså, under du ikke din gamle mor lidt vind i håret og en ordentlig rusketur, hva'? Ved du hvad, mor? Det er simpelthen for mærkeligt, det her. Jeg er ligeglad, hvad du siger. Jeg går hen og spørger ham, hvad det koster. Undskyld, Cliff. Ja, ja. Sådan en tur i den syvende himmel. Ja, ja. Hvad koster den? Den er oppe i 3.500. Nå. Okay. Fordi det er dig, Karina, så er det 2.500. Stop! Nej, ja, ja. Nej. Stop. Hej. Stop. Ja, jeg hedder Cliff. Ja, hej. Det er meget muligt, og du er sikkert utrolig dygtig til det, du laver. Det er faktisk. Jeg har aldrig fået nogen klager. Nej, men ved du hvad, det her det er min mor på 69, altså. Lulu? Nej, hold op. Hun har guldbryllup næste år. Hun skal ikke ligge og rode rundt på en eller anden tilfældig græsmark sammen med dig. Lulu! Hold nu op, undskyld. Det er bare fordi min datter, hun er så forsigtig. Hold nu, hør her, mor, du tager ikke derud alene. Lulu, hør her. Du er velkommen til at tage med og kigge på. Hvad er jeg? Ja, altså, jeg kan jo ikke tage begge to på én gang, jo. Nej. Nej, det skal du eddermame heller ikke prøve på. Jamen, hør nu her. Jeg har en rigtig god kollega, Morten. Han er en super fin fyr. Virkelig. Halløjsa! Hej, Morten! Hold. Der er kunder i butikken, Morten. Nej, der er bestemt ikke kunder i butikken. Ved du hvad? Altså, han er den mest erfarne, vi overhovedet har i branchen. Alene i dag, hvad har du taget? 3 ture? Åh, ja, man kan jo lige så godt tage nogle stykker, når man nu har fået varmet propellen op. Ja. Jamen, vi må altså meget undskylde, det er min datter. Hun er altså bare sådan lidt forsigtig, ikke? Kan I ikke bare sige til hende, at det ikke er så farligt? Jamen, vi kan da lige vise, hvad det er, der skal foregå. Okay. Her? Altså, bare lige en markering. Så, rolig. Du er i trygge hænder. Kom her. Okay. Så, prøv en gang at lukke øjnene, piger. Ja, okay. Okay. Så lidt op med armene. Sådan. Og så bøjler en lille smule forover. Så er vi ved at være der, ja. Okay. Godt, okay. Forestil dig nu, at vi bare kaster os ud i det. Okay. De første 30 sekunder, det er simpelthen de vildeste. Der er virkelig tryk på, ikke? Og der ved jeg godt, der kigger du lige ned og tænker, åh, er udstyret i orden? Nej! Ja, okay, den strejfede mig lige. Prøv at høre her. Det virker hver gang. Okay. Undskyld, jeg spørger måske lidt dumt, men er det dig eller mig, der skal folde den ud? Altså, første gang, der er det mig. Ja. Men anden gang, der er du velkommen til at hive i den. Ja. Godt, piger. På det her tidspunkt, der er vi sikkert helt op at køre, ikke? Og så brøler mig og Morten ind i øret på jer. 3, 2, 1. Og hvad så? Så mærker I et voldsomt ryk. Det er selve udløsningen. Hvad foregår der her? Far, jeg prøver virkelig at stoppe dem. Det er jo Cliff og Morten. Hej med jer, drenge. Svending! Hej, Svending! Undskyld, kender du de to? Ja da, for den kan jeg give til hundetræning med Rollo i Holbæk. De lå altid og rode rundt ude på fælden. Cliff har sagt, at han vil godt give mig en tur i eftermiddag. Du er heller ikke til at styre, hva? Ja, hvis du tager Cliff, så tager jeg sgu Morten, du. Sådan, my man. Nej, jeg ringer til søs og fortæller det hele. Ja, det der er en god idé, så kan hun tage med. Det bliver en rigtig familietur. Yeah! Yeah! Ja, det er den næste. Goddag. Er det dig, der er dyrlæge? Dyrlæge Antonsen, ja. Okay, det er angående min hund, Rambo. Er det ikke noget med, man siger en hund, og så dens ejer, de som begynder at ligne hinanden? Jo, det siger man ganske vist. Man får ligesom samme karaktertræk. Ah, for helvede. Nej, det er så ikke skide godt, altså. Så må jeg høre, hvad fejler Rambo? Altså, fejler, altså. Ah, nej, hvor er det noget pis, det her. Altså, er det således, at den bider? Ja, selvfølgelig bider den, mand. Ellers havde den sgu da nok, ikke? Nej. Forstår det. Det mere, jeg tror, kraftejme af min hund, den er blevet homo. Undskyld, hvad behar? Jeg siger til dig, jeg tror, min rottweiler er blevet bøse. Og jeg kan kraftedeme ikke tale. Jeg kan fandme ikke tale, mand. Det kan jeg bare ikke. Undskyld, hvorfor i alverden tror du, din rottweiler er blevet det der. Ja, det skal jeg sgu da sige dig. Det er fordi, at det. Det er fordi, skal jeg sige dig, den har fået sådan nogle helt vildt klamme, løse poter.
Hør nu, det kan være ganske almindelige ledproblemer. Ja, prøv lige en gang at høre. Dens yndlingsbold, den er pink. Pink! Ja, det er nok en tilfældighed. Ja, men prøv at høre, jeg kan sgu da ikke have sådan en svanset kø, der med hen i rockerborgen, mand. Tænk, hvis det smitter, mand. Ja, altså, det smitter ikke. Ja, du ved ikke skide om noget som helst, mand. Forleden lørdag, ikke, der tog jeg lige mig selv i at sidde og se Melodi Grand Prix. Ja, det er jo heller ikke helt unormalt, mand. Ja, okay, så prøv lige at klo mig i skærmen en gang, mand. Jeg har også begyndt at plukke mine øjenbryn der, ikke? Og så her forleden dag, der fandt jeg fandme lige min gamle poesibog frem, mand. Man. Skal præmme lige prøve at høre her, hvad der står, mand. Det er Flenser, der har skrevet til mig, mand, ikke? Din røv har røde kinder. Skøn solen aldrig på den skinner. Og der bliver jeg rørt hver gang, det gør mig. Jeg kan gøre det, men jeg kan det. Herregud, det viser jo sådan set bare, at du har følelser. Følelser, mand! Jeg er iskold, mand! Nå, på den papir. Iskold! Jeg er helt med. Det er også bare fordi, vi har sådan noget sommerfest hen i Rockerborgen på torsdag, ikke? Og der er ligesom lovet at komme og folde alle servietterne som sådan nogle svaner, det er pisseyndigt, mand! Ja, det kan sandelig se for mig. Jamen, så skulle vi måske bare se tiden, mand. Nå, det var så ikke meget hjælp, man kunne hente der, hva'? Men kan du garantere mig, at det ikke smitter, ja, det garanterer jeg 100. Sådan, mand. Ja. I øvrigt, hvad skal du lave, når du får fri? Sidder jeg, en helt almindelig pige, højt på strå, men jeg skulle hilse og sige, at man sidder rigtig godt her i formandstolen, ligesom om jeg langt om længe har fået en plads i solen. Hvem havde lige set, at jeg skulle ende her en dag? Jamen jeg kan bare sige, så kan I lære det, ja I kan. Mit motto som formand er kort og præcist. Det lyder ganske enkelt. Tak for sidst, for nu er det mig, der ringer med klokken. Ja, nu er det mig, der giver jer besked. Jeg har altid ment, politikere var ligesom børn. Så hvis I ikke sidder pænt, så kommer I uden for døren. Og nu er det mig, der ringer med klokken. Og jeg har tænkt mig at bruge min magt. For når mor her ringer med klokken, I bare gør, hvad der bliver sagt. Min vej hertil var ikke særlig køn, men byt med det, min nye udsigt er skøn. Helle Thorning troede selv, hun havde gjort sig værdig, men pladsen gik til mig, og nu er hun færdig. At vi skulle være fjender, nej, nu må I holde op. Det er dejligt, konen langt om længe har fundet sig et job. Nu bor hun i London, fint skal det være. Pøj, pøj med det, de lange sure ræer. For nu er det mig, der ringer med klokken. Og bare lyden, den gør mig hel. For nu er det mig, der styrer hele flokken. Og jeg kan dårligt nok få armene ned. Tænk en helt almindelig pige som mig skulle ende her på magtens tinde. Stuet ren om sider, her står jeg, Folketingets nye skrappe klasselærerinde. Kan I så sidde ned og tie stille? Nej, herr statsminister, de må ikke gå ud og ryge. Fru Johanne Schmidt Nielsen, de sidder og vender øjne, de får en seddel med hjem. Herr Joachim B. Olsen, for sidste gang, sæt den dame ned. I salen. For nu er det mig, der ringer med klokken. Det blev payback time, så pas på. Nu har I set ned på mig igen 30 år. Nu vil jeg se ned på jer, håber I forstår. Er nu det mig, der svinger med stål.
så efter. Gå i salen. Hvem bestemmer? Tak, det gør jeg. Nå, nu er vi nået til et tidspunkt i forestillingen, som vi glæder os til hver eneste aften. Det her, det er det bedste tidspunkt overhovedet. Det er det bedste, ja, ja det er. Og det er din tur til at starte. Er det det? Det er det, det er det. Det er nemlig sådan, at Danmarks store revystjerne og komiker, den største af dem alle sammen, Dirch Passer, han ville i år være fyldt 90. 90 år, mine damer og herrer. Det skal markeres. Ja, ja. Hvordan der. Og hvilket sted... Hvilket sted vil være bedre at fejre det, end lige præcis her på bakken, i det her telt, på præcis den her scene, hvor Dirch han fejrede så mange af sine kæmpe store succeser? Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Hvem husker ikke, da han stod her, lige her på den her prik, sammen med Daimi i 1967? Stop, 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 stop lige en gang. Det, altså, det kan du jo ikke huske. Jo, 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 jo. Nej, det kan du da, du kan da ikke huske. 1967, hvad var du? Du var 2 år gammel. Jeg var meget fremmeligt barn, okay? Okay. Jeg husker det tydeligt. Jeg var 2 år gammel. Jeg sad dernede på anden række med en pose lakridskonfekt og en kold øl. Og hørte Daimi synge. Jeg er 17 år og konfirmeret. Det ved hele puster vi. Så blev hendes rygte ramponeret lørdag aften klokken 10. Alle mine små veninder spørger i dag med røde kinder. Hvem har du kysset i din gadedør, lille Anne-Marie? Mig. Dirch, han var fantastisk. Ja, det var han sgu. Og så var han fuldstændig gigantisk kæmpestor på alle måder. Han var sød, han var varm og han var dejlig. Og da han kom herud, der væltede han simpelthen teltet. Men det er ikke kun revyerne, vi husker ham fra, vel? Der er jo også alle filmene. Bagnæsen fra benzintanken. Vi er alle sammen tossede. Frygten i tusch. Det var på rundetårn. Og ikke at forglemme, sommer i Tyrol med Leopold. Ja, ja, nu kommer jeg, de ser jeg iler. Hvad kan jeg betjene, her skal værne med? Må vi så betale? Ja, nu kommer jeg, de ser jeg smiler. Hvor kan man være mere end et enkelt sted? Rigdom har jeg ej. Klogskab heller ej. Kun et enfoldigt hjertes tro. Håbet om lykken for to. Abadå! Abadå, dår, dreng, så dår. Oppe på puslebordet ligger der 2 svampe, man kan sutte på. Den ene smager meget godt, men den anden... Puha, bad, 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 bad. Hun turde ikke forlade kabinen. Jeg listede nærmere ganske diskret. Og langt om længe, så kom hun blondinen. Og de skulle vide, hvad jeg så fik set. Du så fik at se. Det var en mægtig smart med barter mini, men med meget sart bikini. Den var prikket og splindrende. En mægtig smart med barter mini, men med meget sart bikini. På Bellevue skulle den have sin debut. Der sidder 4 mand på en tømmerflåde. Læg mærke til en dramatisk indledning. Det gælder om at få alle folk med det samme. Den er i orden. Hæp! Hæp, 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 hæp. Hvorfor gør du nu det? Det gælder om at få alle sammen med, det sagde du selv. Der er der ikke plads til alle de folk på en tømmerflåde. Hvis vi stuer os lidt sammen. Altså, der sidder 3 mand på en tømmerflåde. Du sagde lige, der sad 4. Ja, men mens du har stået og brøvlet, er den ene faldet i vandet og blevet spist af en hej. Det kunne du sgu da godt have fortalt mig. Det er jo det, der er en del af overraskelsen. Hvad hed han? Ja, vi kunne jo kalde ham. God aften i stuen, mit navn er Karl. Hvad var det nu?
Nielsen, og nu vil jeg synge en vise om mig selv. For vejret er dejligt, og klokken er mange, og fuglene piper højt, og hvad de ellers gør. Og tralalu, lalalaj, og himstregims. Nu skal vi fortælle dem om deres stjernetegn, så vi kan sige dem, hvem de er. Hvis de er taget med net mellem den 19. februar og den 20. marts, er de fisk, og de ved aldrig rigtigt, hvad de vil. De udskyder alting, hvis de kan komme afsted med det. De har ingen viljestyrke, og de er meget længe om at træffe en beslutning. Kom ind! Ja, jeg er allerede inde. Undskyld, jeg så mig ikke fra starten. Forstår de? Jeg vidste heller ikke selv, jeg var her. Det var ikke så rart. Hør nu her, jeg skal lige stille dem nogle spørgsmål. Hvad synes de bedst om? Det ved jeg ikke. Jeg er helt forpustet. Lille frøken himmelblå, sæt dit skæve hat på skrå og spring ud med blomster på. Spadulja du den du den down. Blomster på min skæve hat, altså undskyld alt forladt, men det er det rene vrøvl og pjat. Spadulja du den du den, okay jeg handler hatten. Vi piller båndet af den. Og fløjter sammen på sviten. Så får vi frem natten. Som musen sagde til katten. For det vil jeg duden duden down. Da da down down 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 down. Er det ikke en mudderklier? Jeg tror, det er to mudderklier. Det er to hanner. Nej, det er ikke to hanner. Er de ikke? Så er den ind i hvert fald en påfugl. Jamen, er det ikke? Dags, du gamle! Det er godt nok længe siden, at vi gik ud af skolen. Ja. Det var sgu lige før, jeg ikke kunne kende dig igen. Det var også lige før, jeg ikke kunne kende dig igen. Åh, hvor er du løbet i vejret? Det er du også. Nå, ikke løbet så langt, som du er. Men du er løbet. Der kommer altid en sporvogn og en pige til. Min ret som vognstyrer kan du aldrig stige til. Der kommer altid en sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn til. Ingen var som du, Sonny Boy. Hvor er du mon nu, Sonny Boy? Dirk, du var den største, først i blandt de første, altid festens klu, Sonny Boy. For oven over alting stråler mors sol. Dirk var ikke
Pludselig er man fremme, hvor tæppet går ned. Fik vi sagt det hele? Hvad fik I med? Tankerne vi ville servere, vores idéer slog de til. Man vil altid gerne sige lidt mere, der er så meget på spil. Hjælper vi hinanden, når nogen er på spanden? Tænker du på det? Dem, der har det hele, de skulle vel tage og dele. Tænker du på det? Husker vi at hjælpe, hver gang vi bliver spurgt? Eller vil vi bare have fred? Gjorde vi den forskel, vi kunne have gjort? Fik vi de allersidste med? En dejlig verden, det ønsker vi, men er den? Tænker du på det? Hvad med selve livet? Det tager vi tit for givet. Tænker du på det? Så før vi siger tak for i aften, gå hjem og slå tiden ihjel. Lad os tænke lidt på det, og lidt mindre på os selv. Ja, sidste mandag, der døde dig en panda. Tænker du på det? Nej, nu stopper det! Nu stopper det! Hvad? Hvad for? Det er da til at få kvalme af, det der. Ej, helt også. Må jeg lige, undskyld, hvad mener du med jamen, det? Jamen, Gud fader, der er der ikke nogen dernede, der sidder og tænker på det, I beder dem om. Ved du hvad, Ulf, det er der altså. Ja, der godt. Ham, der sidder dernede, han tænker bare på at æde tre bøfsandwich, inden han skal hjem. Og derovre, der sidder der en dame, hun tænker kun på at komme hjem og date på nettet, ikke? Og ham, der sidder der, han tænker på, nej, din gris, mand. Hvad skal vi så sige? Ja, hvad så? Jamen, altså, ikke flere løftede pegefinger. Vi skal bare sige, I skal gøre lige, hvad I vil. Okay. Ja da. Oh, ja. Bare gør, hvad I vil. Bare gør, hvad I vil. Gå i skoven eller hjem, hvor I bor. Ja. Tag din sidemand med til et vildt fremmed sted. Sluk en brand eller brand nogle broer. Er du rød eller blå, hvad du end stemmer på, det er alt sammen bare et spil. Vi er menneskelige og fejler især, og de fleste kan slet ikke lade være. Vi kan lære det gør fra eller til, bare gør hvad I vil. Der er så meget, jeg egentlig skulle. Jeg burde faktisk have fri lige nu. Tænk på miljøet og købe mere økologi. Jeg burde løbe og blive lidt sund og se min familie og børste min hund. Glem den sunde samvittighed, hør hvad vi prøver at sige. Bare gør hvad I vil, bare gør hvad I vil, for det gør I jo bare af liv. Ingen er jo perfekt. Det skal vi ikke råde jer til.